Joy Omeva, der får hjælp fra Riefner. Lidt yderligt træk, gør hun ikke rigtig kan komme direkte mod mål. I stedet tager hun Janelle Cordier med, så er der 3-4 spillere sigt efter i feltet, går med en af de korte muligheder i Rebecca Frederiksen, som smider den godt ind mod Omeva, og så er Fortuna i front. Guldkursen er sat for det nordjyske hold, og selvfølgelig er det gensidigt kvindeligaens topscorer, der er indblandet. Jeg har lidt svært ved at se, om det er hende, der kommer på den, eller om det er et selvmål, men hun ligger i hvert fald lige der, hvor hun skal være. Første gang, de for alvor viser farlighed. Ja, der er lidt markeringsspil, som mangler fra Brøndby der. Jeg tror altså, at det er et selvmål for Julie Tavlelas. I det lange overlap her. Og får den så netop her. Det er altså suverænt løbearbejde. Så skal de i feltet bagerst. Og så lige pludselig en mulighed. Og den bliver rettet af. Det er da utroligt. Men vi har den der. Selvfølgelig. Hvem ellers? En topscoren. Joy Omeva. Ja, og igen ikke det sværeste mål, hun scorer, men hun er der bare. Og hun har en eller anden fornemmelse af, hvor bolden lander, og så kan hun altså bare prikke den stille og roligt i kassen. Det er en ægte topscorer, det er en ægte angriber, der kan lugte de der muligheder. Og er der selvfølgelig til at tage sådan en nedfaldsbold. Det er afslutningen for Sydney Mesur, der tager overlæggeren, og så er det der en af de lettere. Men de tæller alle sammen. Vi har jo spare på det. Sasha Sparving signalerer 3 minutter, kampens 4 dommer. Så kan vi jo stå og regne nok så meget på det. Glimrende er Omeva, der vinder nærkampsduellen, og så skal hun også holde Dudek væk. Det gør hun fint, og så hamrer den ind under overlæggeren. Det er den helt store stjerne i gensidig kvindeligaen, der sender mesterskabet med kurs mod Hjørring. Hvilket missil for Joy Omeva. Hun skruer mål fuldstændig, som det behager hende. Det er drønt det der, og ved du hvad hun gør først? Der tager hun den plads, hun skal bruge til at få sendt den der afsted. Der er ikke nogen, der kan matche Joy Omeva på fysik i kvindeligaen. Det er voldsomt, det hun er gang i. Og nu siger jeg det. Nyd det. Vi ser hende i 6 kampe mere, og så er hun altså væk. Gamete, der går fejl af den her, så er der altså muligheder. Det er en 2 mod 2 situation. Hun forsøger at komme tilbage, men falder, og så er det Joy Omeva, der kan se, at hun sætter fuldstændig one on. Helt velkommen til Joy Omeva-showet. Endnu en gang. Der er ingen, der kan stoppe Fortunas og gensidig kvindeligaens topscorer. Dobbeltmålscorer. Endnu en gang. Der sætter hun trumf under, at hun er den skarpeste afslutninger, vi har i dansk kvindefodbold. Og Fortuna, de fremviser med al tydelighed, at de er det absolut bedste hold i gensidig kvindeligaen anno 2024-2025. Hvis der var god bold, Rebecca Frederiksen, der nu har lagt sig herover og kommer også ind. Måske til en ny afslutning. Den tager overlæggeren, så har vi den! Føringsmålet, Joy Omeva, topscoreren, der står til, og 1-0 til Fortuna. Ny jubelscene. Jeg tror, hun har hørt jeres podcast, der er nødt til at sige. Tak for den, Joy Omeva. Ja, der må jeg indrømme, det er jo mig, der selv har efterlyst. Jeg gerne vil se noget andet end de der Cristiano Ronaldo-jubler. Der kommer en ny variant. Tak for det. Det varmer altid at se noget nyt. Og glæden, det er jo altså det handler om, og den er der selvfølgelig. Joy Omeva, der dukker op. Det er sværest. Så er der noget at løbe på. Joy Omeva. Der går direkte på kassen. Det er jo fuldstændig utroligt sat ind af topscoreren, der lyner. Er du vimmer en kasse for Joy Omeva? Det er jo fuldstændig sindssygt, man sparker derude fra, når der er overtiden. Jeg sad lige og tænkte, nu skal hun ned og vinde nogle sekunder og ro på. Og så klapper hun altså bare på kassen. Det er jo vanvittigt sat ind. Finder de der centimeter, der er at arbejde med. Det er ligaens. 6'er. Og jeg snakkede med Michael Schönberg tidligere på ugen. Der kom hun nemlig ind. Og der skulle hun lige bevise det. Jeg skulle til at sige det, fordi hun er bumstærk, men her mister hun altså til Watanabe, der stikker afsted. Kan Joy få den på det perfekte tidspunkt? Hun får den til højre benet. Hun trækker ind til venstre. God dribling, hun afslutter kort. Og der står 1-1. Joy Omeva
ligaens topscorer. Og så ser man altså en ny jubelscene, som vi alle sammen kender. Behøver ikke en større introduktion. Men man har lyst til at sige, syg. Ej, hold nu op, hvor hun dygtig. Det træk, hun laver cut ind til hendes venstre ben. Altså, men vi er lidt, at det er måske det, der kommer til at ske, fordi hun gerne vil have den derover, men alligevel er hun så dygtig. Og så er det jo bare Kort Jørgen, der snyder Marie Gade derinde, en tidligere Fortuna Jørgen-spiller. Og nu står der altså 1-1 her på Sjælspark Vejleby. Og det var lidt af det, vi snakker om i form. Men jeg synes, der skal mere til at give et straffespark. Men, okay, det er dømt, og Joy Omewa kan bringe Fortuna foran. Det gør hun! Joy Omewa 2-1 til gæsterne fra Fortuna Hjørring, og de er på vej mod et forspring på 6 point i toppen af gensidig kvindeligaen, og en overvintring som ubesejret. Fint straffespark fra Omewa. Kayla White, hun gætter rigtigt, men havde for meget fart i bolden. Nu får hun selv mulighed for at omsætte den. Og kan altså i samme ombæring tangere bedste måltotal personligt i kvindeligaen. Må vi se, om hun gør det. Øj, det gør hun! Men det er... På et hængende hår, at den kommer over stregen. Det må vi sige godt. Reageret fra Sofie Grøn, men altså lige præcis ikke nok til at holde den ud af netmaskerne. Altså 3-2 til Fortuna Hjørring fra Joy Omewas fod, som altså kommer op på 8 sæsonscoringer. Og nu skal de altså grave dybt. Man kan godt udligne en gang Kolding, man kan også godt gøre det 2. 3, det er, men vi må bare sige, at de har været gode til det. Ja, den får lov at gå igennem der. Bold i dybden her fra Olar. Op til Joy Omewa, og hun får den lige præcis med igennem, og så kan hun lukke og slukke opgøret her til 4-2. Og kommer altså op på 9. sæsonscoring. Og altså tilfældigheder her, der får den med igen, men ikke desto mindre en god bold fra Olar, og altså Joy Omewa, der løber dybt på den. Og kommer fuldstændig alene foran nettet. Får vi lige at se den igen her, Olar, der driver bolden frem, slår den dybt tidligt, ikke offside. Når faktisk nærmest ikke at ramme den før stationen fra dem mod overmagten i dag fra Fortuna Hjørring. Og 5-2 skal det også blive fra Joy Omewa. Her sætter den ind til 5-2. Flot spark ud fra kanten af feltet. Altså nu 10 sæsonscoringer. Og sådan kan det altså hurtigt gå, når kvalitet det træder ind. Og der viser de det her, Hjørring, den kvalitet, de måske har manglet i hele kampen. For at afgøre tingene på korte sekvenser, få sekunder. Og nu går vi altså fra en pivåben kamp til i midten. Og Alma Ågaard så ud til højre. Og nu se her. Mister de altså igen bolden. Og der er en god aflevering. Den her gang ikke offside på Joy Omewa. Kommer ind og er helt alene med målmanden. Og så har vi scoring til hjemmeholdet. Fortuna med føringen. De har levet livet farligt. Og Fortuna har altså hele tiden været klar til at opfange de her afleveringer. Og den her gang, så gik den ikke længere. Fortuna nu med føringsmålet. Med kursen mod førstepladsen. Ja, Nordsjællandsspillerne har samlet sig herinde for lige at snakke den her igennem. Hvad gør vi? For det er altså ikke første gang, de bliver fanget her. Den samme energi. Og hvis man er lidt mere underdog i en kamp, jamen så kan energien og troen, nu ser vi lige den her, kommer hen til Joy, der trækker den til sin venstre. 2-0. Flot selvstændig aktion her for Joy.